Velkommen. Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag har jeg tænkt mig, at vi skal kigge lidt på ting, der skal opdateres. Det er en opdatering af ting, som skal... Nu ved jeg godt, jeg har lige lavet en video, der hedder opdater. Eller skal vi kalde det her en opdatering? Det er ikke helt det samme. Det her, det er faktisk en opdatering af dine ting. Så alle de her fine ting, du har derhjemme, der kommer opdatering ud temmelig tit på det, der hedder software-afdelingen. Og det kan være meget smart, meget praktisk et eller andet sted at få opdateret, sådan, så du har det sidste nye, som de kalder firmware, eller... Ja, det hedder faktisk firmware. Og jeg ved ikke, hvad det vil være den danske transaktion, men det vil vel være sådan noget som... Gider du virkelig prøve, Brian? Ja, det gør jeg. Det gør jeg faktisk. Jeg gider godt at prøve. Vi giver den et skud, og så siger vi firma-data. Firmware. Det er sikkert ikke, nej, det er ikke den rigtige. Men ved du hvad, det kalder vi det bare. Vi kalder det firmware, for det er det, det hedder stort set globalt. Jeg kan ikke lige få det her SIM-kort ind. Nå, sådan der. Møj god ord, meget godt op. Jeg har jo en dels masse forskellige ting og sager, som et eller andet sted trænger til en opdatering i ny og næ. Jeg har ingen styr på, hvad for noget jeg egentlig sidst har opdateret, og hvad for noget jeg bør opdatere. Men jeg ved i hvert fald en ting. Den der, og så mit store kamera, og så den her. Det er dem, jeg vil fokusere på at have en opdatering til. Jeg tror som sådan ikke rigtigt, at man kan opdatere den her. Og hvad er det? Jo, det er en lille bitte drone, der er lige til at grine højlydt af, hvilket jeg har gjort før. Dengang jeg modtog den, hold op. Det var komisk. Meget komisk. Jeg følte mig snydt. Jeg har jo selv valgt det. Altså, ja. Skal vi ikke bare lade den ligge der, Brian? Du har dummet dig. Yes, det har jeg. Og det var dejligt, og det var godt. Og så lader vi den ligge med det. Jeg pakker lige sammen igen. Men som jeg siger, det er godt at købe sådan noget dårligt noget. For kan du flyve med det dårligt, så er der ingen problem med at flyve med det gode. Fordi der er jo både GPS-anordning og alt muligt andet. Altså, det jeg faktisk vil frem til her, ikke, det er, du ved, din telefon den beder om opdateringer temmelig tit og ofte. Og det samme er det et eller andet sted med dit... Den beder om det. Den fortæller dig, at du skal have en opdatering til din telefon af en eller anden art, uanset hvor gammel eller ny eller ung den er. Ikke? Så skal du have en opdatering til den. Og det samme gør så gældende for din kamera og for din gimbal og for dit... kamera er større type, mindre type. Så snart det har det seneste software-opdatering, jamen, så er du faktisk rigtig godt kørende. Så det er det, den her video her, den egentlig drejer sig om. Det er bare, husk at opdatere dit software, lidt ligesom din telefon. Din telefon beder om at opdatere, fordi den er direkte forbindelse til internettet. Det har den her, ikke? Det har den her sjov nok heller. Men det kan den godt få, hvis du giver den... Men så er der konstant opdateringer, og så gør den alt muligt andet end at tage billeder, har jeg ladet mig fortælle. Så, eller video for den sags skyld. Så derfor har jeg ikke koblet den her direkte til, men jeg overvejer at stikke et stik i den, og så se, hvad der sker med overføring af data. Så det vil jeg gøre med den der. Og den her, det er for at illustrere den, som jeg filmer med. Fordi den her, det er en 600. Jeg tror ikke, der kommer flere firmware-opdateringer til den. Det nægter jeg at tro. Men man skal aldrig sige aldrig, så selvfølgelig undersøger jeg lige sagen nærmere. Det er sådan set en kort video, der hedder opdater dit udstyr. Husk det. Det er en god ting at gøre. Og følger du med i det sidste nye, og du kan det hele med dine enheder. Og ellers så skal du altså ud og opdatere grejet. Og det er jo en dyr nok branche at bevæge sig i den her, hvor man ligesom tænker, jeg skal filme. Det bliver fedt. Så filmer man så helt vildt og sådan noget der så. Og jeg går med en... Nej, det skal vi bruge den her video til, Brian. Nej, det er rigtigt. Så det kan jeg faktisk ikke. Det er det, du siger. Snitzel. Åh, jo, det kan jeg godt, for der har jeg sådan nogle dimser til. Yes, det var et tidsspring, det der, Brian. Vi lukker her og siger tak, fordi du kiggede ind. Husk at opdatere dit udstyr. Det var sådan set det. Tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Du flyver ikke særlig godt, du flyver skævt. Det er ligesom Moe, det der. Shhh, ikke så højt. Okay.